L'amore vince sempre all'invidia e all'odio. Jamen altså, det er jo et forsøg på at sige, at vi er kærlighedens parti, og dem, der ikke er med os, jamen de er de modsatte. Det er hadets folk. Jamen, hvordan opfatter italienerne sådan et slogan? Jamen, der er jo mange, der opfatter det som det rene vrøvl. Men der er jo også mange, der synes, at jamen, det er et fornuftigt slogan, fordi hvem går ikke ind for kærlighed, og hvem er ikke imod had? Men det er meget bekymrende, det der sker for øjeblikket. Altså, den her valgkamp har været meget, den valgkampen op til det regionale valg her i weekenden, har været meget præget af, ikke af regionale spørgsmål eller lokale spørgsmål, men mere af Berlusconis kamp mod dommerne. Og det er bekymrende at se i al den stund, at jamen, altså, hvis man kigger på den kamp, der er foregået mellem Berlusconi og så de forskellige institutioner, der holder det italienske demokrati på plads, så kan man sige, at det, der er tilbage efterhånden, jamen det er dommerstanden, og så er det præsidenten. La gente qua a Peduglio ce l'aveva su di me, no? Perché pensava fossi quello veramente di stipendi da 12.000 euro al mese, più che di cariche ricoperte così, regalate. Invece la gente è riuscita a conoscermi, ha capito che ero un po' diverso da come ero stato disegnato dai giornali, diciamo. La legge migliore che ha fatto Berlusconi? La legge migliore che ha fatto Berlusconi? Beh, Berlusconi, legge migliore che ha fatto, possiamo, diciamo, sì, la Cirelli è una buona legge comunque. Innanzitutto, diciamo, la legge che consente, ha consentito alle banche, diciamo, di non crollare sotto il peso, diciamo, della crisi, diciamo. Che legge è quella? Non ti nomino.